lidt tid endnu. Om noget, der kommer her til familien. Jeg må, du skal sige det. Kan I ikke gætte det? Nej. Det er noget, som I gerne vil have igennem længere tid. Noget, som I har sagt, at vi skulle have. Og så kommer det. Pengene. Pengene. Cecilie, hvad har du ønsket dig? Biskris. Fiskeris. Nej, okay, det er noget, som nu ligger og vokser. Og vokser. Og bliver større. Og til sidst, det skal ud. Det ved jeg ikke. Kan du så gætte det? Prøv lige at se lidt af det. Og ved I, hvor det ligger henne og vokser? Nej. Hvor tror I, det ligger henne og vokser? Det er i vinduet. Nej. Det er oppe i skierne. Det er oppe i hvad? I skierne. Skal I se, hvor det ligger? Ja. Herinde i maven. En baby. Ja! Har du fundet en baby? Ja! Er det rigtigt? Må jeg se? Jamen, man kan jo ikke se den nu. Den er jo alt for lille. Den ligger helt herinde, jo. Ej, så lille. Bitte, bitte. Nej. Ja. Så min mave vil vokse. Og babyen vil vokse. Og så først, når det begynder at være... Når det har været Cecilies fødselsdag. Ja. Og det snart skal være din. Ja. Så kommer den. Ja.